Ej, føj for helvede. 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 Jeg har fandme prøvet meget. Ej, nu holder jeg op med det pjat. Jeg har prøvet så mange ting før. Ej, føj for helvede da. Ej, det har jeg ikke prøvet før. Ej, nu holder I op med det pjat. Lad mig lige prøve. Okay, ja, det skulle nok ikke have gjort. Nu taler jeg rigtig sønderjysk. Føj for helvede da. Nej, nu lader I være med det der. Nej, jeg vil bare gerne hjem. Jeg sidder mig her